Her på Fregatten Niels Juel, der er vi under vores indsættelse i AKO blevet tilmeldt en konkurrence om at nedsætte vores CO2-forbrug sammen med den hollandske flåde og en masse andre skibe i hele verden. Projektet går i bund og grund ud på en konkurrence, hvor vi ser, hvordan vi kan køre vores skib mest effektivt og stadigvæk operere og udløse vores opgaver, samtidig med, at vi prøver at optimere vores energiforbrug. Det er klart, at et af de steder, hvor man kan spare allermest på ens energiforbrug og dermed CO2-udledning på sådan et skib som det her med 44.000 hestekræfter og en topfart på 28 knop, det er ved at se på, hvordan står ens håndtagsstillinger i forhold til farten. På vej over fra Frederikshavn i Danmark til Grønland, der prøvede vi at nedsætte vores gennemsnitshastighed. Og det er klart, det kan vi ikke gøre hele tiden. Nogle gange så skal vi gå hurtigt for at kunne manøvrere. Men hvis vi bare laver forlægning, hvis vi laver vores eget program, så har vi mulighed for at skrue rigtig meget på de her parametre. Og ved at få det her med ind i tankegangen, hvad det egentlig betyder, bare en lille justering i vores fart, så kan vi effektivisere vores CO2-udledning alene på fremdriften enormt meget. Et af de områder, vi har set på i forhold til at spare på vores ressourcer og vores energiforbrug, det er på vores lys. Vi skal selvfølgelig stadigvæk løse vores opgave, og det vil sige, at når vi er i beredskab, så har vi altid vores lys tændt forskellige steder, så vi kan se det, og vi kan rundere skibet hurtigt. Men når vi ligger og laver opgaver, som er mindre skarpe, og vi har f.eks. en forlægning fra Danmark til Grønland, jamen så behøver vi ikke at have alting tændt hele tiden. Regnestykket blevet til, at vi faktisk på maskinens område og det giver så alt i alt en besparelse om året eller en reduktion af vores CO2-udledning på 191 tons per år bare ved at slukke for det lys, vi ikke har brug for at have tændt 24/7. Så er vi ude i vores affaldsrum, hvor vi sorterer affaldet, der kommer inden fra alle forbrugerne på skibet, om det er på kontorerne eller det er fra kabysen. Alt det, vi kan opbevare, afhængig af, hvor lang tid vi er til søs, det tager vi med, og så afleverer vi det til genbrug i land, når vi kommer hjem. Det, vi ikke kan have med, det får vi selvfølgelig afleveret ude i de havne, som vi er ude rundt omkring i verden. Og de resterende dele, det brænder vi af i vores incinerator. Så vi hele tiden prøver på at effektivisere og sørge for, at vi genbruger så meget som muligt og kun kasserer det, som der er absolut nødvendigt for at kunne have plads ombord i skibet.